Hej og velkommen tilbage i til Wicked Mantis, jordbror. Denne gang her i Planet Coaster. Jeg har lavet lidt mere end siden sidst så videoen, på grund af at min computer manglede plads. Og det gav den ikke lige besked på, men jeg nåede i hvert fald at stoppe i tide, så jeg ikke fortsatte for meget, og her retter jeg stolene og bordene, sådan at de står i pænt lange linjer og ikke så meget ujævn. Måske lidt ADHD, det ved jeg så ikke. Og som I kan se her, skal vi lige have rettet her, så. Og det var en af de ting, og det vi også kommer til at se nærmere på, at vi kommer til at se lidt nærmere på, hvordan bygningen, slottet nærmest kommer til at se ud. Og så retter vi det her. Og jeg er næsten lige kommet fra arbejdet. Ja, jeg har et arbejde. Jeg er en af de YouTubere, der ikke har fritidsarbejde på YouTube, hvor de tjener penge ved at lave det her endnu. Og det tror jeg heller aldrig, jeg kommer til, fordi at så høj i abonneringen er jeg heller ikke endnu. Så jeg kan gøre det bare derhjemme. Men jeg elsker at lave det her video her på YouTube. Bare som fritidsjob. Fri, gratis fritidsjob nu. jeg får ingen løn af det endnu. Men det ved man aldrig, om det lige pludselig en dag sker, når jeg laver nogle fede videoer, som folk gider at se. Og jeg vil sige tak for alle jer medlemmer, der er medlem i min YouTube, eller i hvert fald abonnering på min YouTube, og I gider like mine videoer, og at I vil se videre på det, og tak for alle dem, der har skrevet i kommentarer. Jeg skal nok give jer svar, når der kommer nogen i det opdaterede kommentar. Altså, der er ikke kommet nogen kommentar i første video af Coaster fra sidst, så hvis der gør det på et senere tidspunkt, jeg skal nok besvare dem også. Så kan I se her, jeg er ved at sætte nogle mannequin dukker, sådan nogle botter, og dem bruger jeg faktisk til at til at sætte dem som receptionist, tror jeg nok det hedder, som gør jeg klar til at bestille bord og sådan nogle ting, så det tænker jeg, det kunne være smart at bruge sådan nogle som dem. Og og så pynter jeg lidt op. Der kommer til at være rigtig meget tomt inde i bygningen, så der kommer også til at være en video, hvor jeg pynter op. Fordi det ser så tomt ud i væggene og sådan ting. Så der kommer til at være et rigtigt oppyntningsvideo også. Mere end det, jeg gør lige nu. Det her er bare lige sådan, jeg havde lyst til at sætte det på. Så der er lidt sådan, hvis der nu er en kamp, imens de er der, så kan de se det. Og så kommer der måske også sådan noget musik op, og der kommer de guirlander op, og der kommer fest og farver. Og så, ja, det ligner sig selv. Og og jeg vil prøve at se, om jeg kan lave videre på det, jeg lavede sidst, med at gøre bygningen færdig. Og det vil ikke som jeg vil. Det vil ikke hænge ind i det samme, som jeg vil have det. Det var lidt i tørne. Det vil ikke vokse med, kan man sige. Så det var et lille problem. Men så fik jeg lavet en lille dør. Der var et lille problem. Det stak ud og sådan nogle ting. Og
Jeg tænkte, hvad gør jeg? Så jeg må finde en løsning. Jeg vidste ikke rigtigt, hvordan jeg gør det. Så fandt jeg ud af det, hvad jeg trykker på. Alle de der 40, dem jeg havde lavet før, som man kunne trykke sådan, at det er den, jeg skal arbejde på, hvis I ved, hvad jeg mener. Så kunne jeg få det til at virke. Og så kørte det som smurt. Næsten. Jeg kunne bare ikke få det lille hul til at forsvinde. Det bøvlede jeg også med. Det tog sin tid. Og jeg takker jer alle dem, der har liket min video. Det er jeg glad for. Og som I kan se, det får mig til at fortsætte. Og det er, sætter jeg meget pris på alle dem, der har gjort det. Og I er velkommen til at skrive i kommentaren. Jeg havde lige glemt at sige, at hvad har I lyst til, det jeg skal lave på min planetcoaster? Hvad skal jeg bygge? Hvad for en relax restaurant skal jeg bygge? Hvad for en forlystelse skal jeg sætte på? Hvad for noget tema skal der være? Lidt, skal der være gys med? Skal der være corporate tema også med i? Og skal der være noget med film eller et eller andet? Eller hvad bygning? Skal jeg også bygge jeg ved ikke, hvor mange begrænsninger der er, men der er næsten ubegrænset fantasi. Så I kan bare skrive i kommentaren, så vil jeg prøve at lave det, og så skal jeg nok fortælle jer, hvem der har bygget det, hvem der kom med det forslag. Hvis I skriver, at jeg vil have et prinsesseslot, og så siger jeg, nå, jamen så, må jeg, eller så tænker jeg, nu, det må jeg, kan jeg hellere prøve at gøre i gang med. Og så ser jeg så i videoen, at der er en, der har ønsket sig en prinsesseslot, og det har for eksempel Isbjørn valgt, at jeg skal bygge, så gør jeg det. Og så bliver nævnt på YouTube, så hvem der har kommet med det forslag. Så her kan I se, at jeg har nogle rigtige problemer med at sætte veje sammen. For jeg vil have det til at sætte sammen til, når folk skal gå op og kigge. Det kunne jeg ikke rigtig få det til at hænge sammen. Så tænkte jeg, der må være en anden løsning. Så jeg prøvede at finde en anden løsning, hvor ellers jeg kan gøre det. Så jeg tænkte at bruge normal, hvad skal man sige, fliser, selvom det virkede. Og her drillede det lidt, så jeg skulle lige slette noget lidt dejligere ned. Og nu virker det, men så skal den der ikke balkon, jeg har lavet før, ikke være der, så det bliver jeg nødt til at slette. Jeg kunne ellers godt lide det. Det kan være, at jeg kan lave en mønster oveni, sådan at jeg behøver ikke helt at slette det senere hen. Og så laver jeg lige vejen til at være lidt mere bedre. Og se om jeg kan få det til at være lige igen. Ja, og så får jeg lige lavet om på anden slags sti. Så, og jeg vil lige rette på stien her, sådan at det bliver lidt mere på min måde. Sådan, og så den anden side, og blev lidt skæv. Så der bliver lidt rettet til og gjort ved. Sådan at det passer pænt for min park, folk skal se på. Og ja. Sådan. Og nu synes jeg, at det ser pænt ud. Og så. Det var det. Og så tænker jeg, at nu kan jeg fortsætte med
hele slottet eller bygningen helt færdig. Så det går jeg i gang med. Det er et langt stykke arbejde, jeg har sat dem på der. Så det sætter jeg op. Og I er velkommen til at skrive kommentarer om, hvad jeg kan putte af girlander. Hvis I kender spillet selv, så ved I godt, hvad jeg kan putte på. Om det skal være noget fyrværkeri eller et eller andet. Jeg prøver lige at lave et lille forsøg her. Og I er også med velkommen til at sige, at det ser pænt ud. Det ser ikke så pænt ud. Jeg vil hellere have, at I du lavede det her i stedet for. Så vil jeg lave det, selvom det blev bedre. Men indtil videre har jeg lavet det her. Det kan altid laves om, hvad I synes. Jeg tænkte måske, det kunne også være en del af jeres at være med til at samarbejde med at bygge. Så I er også velkommen til at sige noget. Så det ikke er kun mig, der laver hele arbejdet. Jo, det gør jeg, men I får lov til at være med til at bestemme, hvor fed parken skal se ud. Det kan godt være, I vælger, at jeg skal skrotte hele det, jeg har lavet. Og lave det om. nej. Jeg håber ikke, I vælger. For det her har taget rigtig lang tid. Så nu er jeg ved at være der, hvor jeg dækker det hele til. Nu kommer vi til det tricky part. Delen af det, jeg laver. Jeg skal se, om jeg kan få det lidt bredere bro. Det kunne jeg ikke rigtig få til. Men det er lidt tomt lige nu. Væggen er jo bare væg, og der kommer masser af pynt, der kommer masser af fest og farver i bygningen, men sådan ser det ud indtil videre, og der bliver ændret en del, som jeg håber, I vil være med til at fortælle, hvad kan være sat på, og hvad jeg kan gøre bedre. Om slottet skulle have en anden farve eller et eller andet. Så. Men det er sådan, jeg har valgt indtil videre. Ja, det er et lille problem her. Men jeg får det til at virke. Stille og roligt. Kommer til at se noget spændende. Ja, det lille hjørne har jeg et lille problem med, så. Så. Men jeg fik det til at virke stille og roligt. Og så. Så vil jeg gå i gang med toppen. Med hvad for nogle tag, jeg skal putte på. Men så vælger jeg faktisk, at det skal være flad først. Fordi det kan jo være, at jeg laver scener, hvor folk kan komme op på taget, og der er noget toiletter deroppe, eller der er noget forlystelsesrum på taget, hvor folk kan se det op fra, eller et eller andet smart. Så nu begynder jeg på det lange opgave med at sætte de her små plader på, som har taget mig rigtig, rigtig rigtig lang tid. Så jeg er glad for, at jeg har gjort det ret hurtigt. Så det har virkelig ikke været så sjovt at lave, fordi at det er det om og om og om igen. Og det er ikke så nemt at komme ind i bygningen, når jeg har lukket det helt til. Det har jeg fundet ud af. Så for at jeg skal komme ind i bygningen, skal jeg skrue ned, inden jeg går ind i bygningen, og så kan jeg komme ind. Så. Men det kan godt være, at jeg laver noget fancy, at man kan gå den anden vej op, så folk kan komme op og se, og der er noget op på taget, man kan prøve og sådan. Jeg har lidt nogle idéer til nogle af de fremtidige episoder, jeg skal i gang med. Og jeg driller det mig lidt. Og den fortsætter jeg hele vejen. Og det bliver rigtig, rigtig, rigtig plænt.
Jeg har ikke tænkt mig, at det skal være tomt heroppe. Der skal være, hvor måske der, hvor der er trapper, det fortsætter videre opad, og så kan man komme ovenpå og se, eller et eller andet smart. Det er noget, jeg har tænkt mig over, at måske det skulle være sådan. Og måske, at en af forlystelserne, de kører igennem slottet. Sådan, at de kommer igennem, igennem slottet, inden i et slottet, hvor der er et lille hul, hvor rutsjebanen kører gennem, og det kunne være rigtig, rigtig fedt. Det havde jeg også måske en fed idé om at gøre. Ja, det er måske ikke lige det spændendeste video, jeg lige har lavet, hvor jeg sætter tag på. Dem kunne jeg godt have måske lavet lidt speedrunnet lidt hurtigere, så jeg havde plads til lidt andet, men ja, jeg tænkte, det er fint nok. Og nu går det lidt stærkere nu her. Og jeg synes, at det blev rigtig pænt, men jeg er ikke den bedste til at bygge slot eller huse i det her. Men jeg prøver at gøre det så umage jeg kan, for at fantasien ikke sætter grænser, og det ser så kedeligt ud. Jeg kan putte hele tiden noget nyt på. Det man ikke kan i Planet Coaster, du kan ikke skalere tingene. Du kan ikke gøre tingene småt eller større. Da jeg vil have burger på bordet da jeg lavede en barn dernede i restauranten, der vil jeg lave de der sådan nogle burger, ved at gøre dem mindre, så de skal ligne, når de har burger på bordet på en fritag, men det kunne man simpelthen ikke. Så. Og her prøvede jeg at gå ind i bygningen, det kunne jeg ikke, fordi jeg helt var lukket til. Så tænkte jeg, åh nej. Og jeg havde også et lille problem, der var hul igennem væggen, eller i hvert fald i. Så det vil jeg dække mig til med nogle planter. Men det skrottede jeg ret hurtigt. Fordi jeg fandt ud af, hvordan jeg kunne sætte bygningen lidt længere ned, så der ikke var noget hul længere. Og her retter jeg lige buskene til, som er godt nok ikke grund til at sætte det så perfekt som muligt. Men det gjorde jeg. Brugte tid på det. Og jeg elsker at bruge tid på noget, som skal se ordentligt ud. Så ja, og så tænker jeg, om der kunne være en lige en ved kanten. Så, men jeg fandt jeg så hurtigt ud af, at det gad jeg sgu ikke at bruge tid på. Der skal være noget andet. Og men så fik jeg skrottet det. Jeg tror, jeg ikke har fået det med. Og fik taget, eller bygningen, rykket lidt længere ned, så at det hele er lukket til. I hvert fald, at der ikke er nogen huller igennem. Og så har jeg slettet buskene. Så nu er jeg i gang med at rydde lidt op med at sætte nogle ting på. Sætter jeg fyrværkeri på, og jeg starter med W. Og så et I, C, K, E, D, M, A, N, T, S. Hvad siger det? Hvems navn har jeg sat på? Ja, det må I skrive i kommentaren. Hvad navn har jeg sat på? Ja, nu har jeg sat jer på opgave. Nå, så er jeg i gang med at rykke det lidt herover, se om jeg kan få det mere lige, og jeg tænkte, ups, nå, det må helt over på den anden ende. Det startede i hvert fald med, at jeg tænkte, ej, det kan ikke være der i midten af sådan, i den mellemrum. Så det rykkede jeg helt over til den anden side. Og der skal jeg også sætte sådan nogle mekanisk, sådan nogle kontrol, som når de går igennem sådan nogle sensor, så begynder fyrværkeri at springe. Og så mit navn. Det navn. Mit navn.
Wicked Mantis, som sagde det sørme selv. Nå, nu slap I for det. Nå, så begyndte jeg at sætte sådan nogle kanter på taget. Jeg tænkte, ja, det bliver nok pænt. Så kunne jeg lave en slags balkon, folk kunne kigge ud og eller sådan noget. Jeg har ikke tænkt så langt lige der, men det, jeg tænkte, ja, det kunne jeg gå i gang med. Så jeg er i gang med at lave taget, eller i hvert fald kanten af taget. Og det blev rigtig pænt, synes jeg. Og I må skrive i kommentarerne, I også synes, det var okay, det I havde gjort. Og der skal nok komme flere vinduer og udkigstårne og farver og hvad ved jeg. Det her, det var bare yderskallen, jeg er i gang med at lave. Sådan, og vi skal se, yes, der, så laver vi lige et skråtag, eller hvad hedder det, de der plader, og det kunne jeg ikke lige, jeg havde lidt problem med at sætte på, hvordan jeg kunne få det til at matche, men det lykkedes mig da til sidst at finde ud af, hvordan jeg gjorde. Sådan at det er helt smooth hele vejen igennem. Sådan. Og det gjorde jeg også der. Nå, kan jeg ikke få det til at virke. Ja. Det skider ikke at samarbejde. Så. Men jeg fik det til at løsne. Nå, så skulle den ikke på, fordi der skulle også være sådan en. Sådan. Og tror jeg også en der. Fordi man kan ikke se fra bunden af, hvordan det ser ud. De kan ikke se, der er flad ovenpå. Så. Men det vil jeg have dækket til. Men det kan være, der sker noget andet i senere episoder. Og så laver jeg et skorsten. Og så jeg kan slippe, så hoppede den tilbage igen. Jeg glemte at trykke OK. Så fortsætter jeg hele vejen rundt, og det ser lidt tomt ud, men jeg tænker, at der kommer nogle forlystelser, som kører inde i os, så det ikke kun er tomt, så der bliver lidt nogle fede idéer. Jeg har en fed idé, jeg har tænkt mig, at det skal være. Og I er velkommen til at skrive i kommentaren, hvad udover at jeg kan lave. Jeg tror godt, man kan sætte navne på restauranten. Er der nogle navne, jeg skal have på min restaurant, der skal hedde jeres navn, jeres YouTube-navn eller jeres kaldenavn? Der er nogle YouTubere, der ikke vil have deres rigtige navn på YouTube, som mig. Jeg har valgt, at min rigtige navn må gerne være der. Martin. Det skjuler jeg ikke for, men der er nogen, som jeg ikke vil have rigtige navn på YouTube. Så, men det havde jeg, der har jeg ikke noget imod, fordi jeg gør ikke noget, som folk frastøder. Jeg gør kun mange ting, som folk godt kan lide ved mig. Jeg er skør, jeg er sjov. Så, men det var lidt et problem med at sætte de der tag op, men det lykkedes mig til sidst. Og så er vi snart færdige. Og jeg vil egentlig gerne sige, at jeg siger tusind tak for dem, der har liket, og dem, der har abonneret jer nye. Og I må endelig gerne fortælle jeres venner, at jeg laver sådan noget her, og jeg er en fyr, der elsker at lave med at bygge, og I skal se hans videoer, så I skal kunne gøre, hvis I synes, jeg gør det okay. Og I kan se et godt fremtid med det her. Og så går jeg hele vejen igen og ser, hvordan det ser ud. Det ser ret tomt ud. Der er ikke rigtig noget mønster endnu. Men det var det. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her speedrun. Og jeg vil fortsætte med at lave video for jer. Og jeg vil sige tak for nu. Hej.